Hej med jer, og velkommen til endnu et afsnit af Hedefiskeri. Vi er i dag rykket i haven, fordi vejret er faktisk helt okay. Dagens afsnit er en instruktionsvideo i, hvordan man skifter krogene på de her fabriksspændere. Når man køber spændere i butikkerne, så er der selvfølgelig forskellige størrelser fra størrelse 0 til 5. Typisk ikke også. Det her er en størrelse 3, og en af de større, jeg bruger i åen. En rigtig fin spænder, men jeg synes bare, det er en meget stor krog. Til en bækørred er det lige meget, til en havørred er det helt lige meget, men til stalling, som har en noget mindre mund, vil det være lidt sjovere at have en krog på måske den her størrelse. Det jeg vil vise jer i dag, det er, hvad værktøj der skal til for at skifte den, og hvordan vi skifter krogen. Se med her. Her har vi min lille intermistiske værktøjskasse. Der har været en højtaler en gang. Kassen er pæn, synes jeg, så det er fint. Det her, det er en springringtang, eller en splitringtang. Den er speciel, fordi den har en lille tap herop, som gør, at vi kan få fat i ringen og åbne den. Det her, det er en knivtang. Sådan en har de fleste af os liggende et eller andet sted i et eller andet omfang. Det er til at klippe den gamle tang af. Eller til at klippe den gamle krog af. Det her, det er en piang, eller en forceps, eller en krogløsner, eller hvad man kalder det. Dem har jeg et par stykker af. Og lige om lidt, så skal jeg vise jer hvorfor. Krogene, vi skal skifte ud til, kan være små røde med... De behøver ikke være røde, men det her det er de røde, jeg bruger med modhager. Eller også så er de små modhageløse her. Det kan også være fint at fiske med nogle gange. Hvis vi skal prøve noget helt andet, så kan vi sætte en enkelt krog på. Og til udskiftningen skal vi selvfølgelig bruge nogle springringe. Dem har jeg købt her en hel pose for 16 kroner. Det er til at have med at gøre. De kan tage 4 kilo. Det kan krogene reelt også. Så det passer fint nok til bækørred og stallingfiskeri. Og endda også til havørred og jorden, hvis du husker at fight fornuftigt. Når vi skal skifte selve krogen, så gør vi sådan her. Vi sørger for at have vores springring eller splitringe klar. Vi finder frem til, hvilken type krog vi vil være på. I det her tilfælde vil jeg have en shinkenkrog på fra Trabuco. Det er en enkelt krog med en lille forsigtig modhager. Den kan man med fordel klemme ind, hvis man er til det. Modhageren er meget, meget lille, så det er ikke så farligt at fiske med. Det jeg bruger de her peanger her til, det er til at få fat i krogen, vi klipper i. Vi har en hund, og der er mange børn, der kommer her. Så det her med at have krogdel liggende på jorden, det er virkelig noget møg. Uanset om du sidder ude eller inde. Men jeg tager fat i selve krogen her. Så sidder der en lille ring herinde fra spinderen, den sølvfarvede. Hvis vi klipper den over, så spinder den død, så falder den fra hinanden. Det er lige meget. Men jeg tager fat her, klipper jeg den her. Jeg har selvfølgelig sikkerhedsbriller på. Klipper den ene side af krogen. Så flytter jeg selve spinderen over til den side, jeg har klippet. Tager fat et andet sted på krogen. Og så klipper jeg igen. Sådan her. Det vi har nu, det er, at vi har en krog, der er simpelthen klippet over. Den her, den skal jeg vise jer, hvordan jeg kommer af med senere. Takket være peangen her, så er den lille del her, der kan være vanvittigt skarp. Den ligger her, og ikke i foden på et barn eller i poten på en hund. Nu har vi en spinner, som er 100% ubrugelig, for der er ingen krog på. Som sagt har jeg fundet min springring frem her, og jeg tager en enkelt af. Det er noget småtteri det her. Det havde været nemmere, hvis det havde været store bobler, jeg sad med, men det er lige meget. Den har vi her. Så har vi splitringtangen her, hvor man lige skal have fat. Det er 100% ikke nemt. Godt. Nu har vi splitringen her. Den er en lille smule åben, kan I se. Så kan jeg tage spinderenden og stikke ind her. Og så dreje. Whoopty, troede jeg. Sådan der. Nu har vi en ring, der sidder på vores spinder. Det vi så skal have gjort nu, det er, at vi skal have fat i ringen igen. Åbne den igen. Og så skal vi have vores krog på.
Jeg holder den her åben igen. Får krogen på. Upti. Beklager fokus, det er ikke så nemt. Sådan her. Det vi så har her, det er, at vi har en størrelse 3 spinner med en rigtig fin knivskarp enkelkrog. Og den jeg lavede i går, den minder om den til forveksling. Identisk spinner. Nu har vi bare med 2 vidt forskellige kroge. Og det synes jeg er en kæmpe fordel. Som sagt, gør jeg det her, fordi de små kroge kroger bedre, synes jeg. Fordi jeg ved, de er knivskarpe, fordi jeg kender kvaliteten på den. Hvis man køber en Blue Fox spinner fra MEP, så ved man også, at krogen er en okay kvalitet. Men køber man nu et produkt, hvor de har fået ny leverandør eksempelvis, og deres standard inden for kroge er noget helt andet, så er vi ikke 100% sikre på, hvad vi fisker med. Og hvis jeg mister en stor bækørred, fordi krogen den retter sig ud, jeg har mistet en regnbueørred engang på et Kina, hvor enkelkrogen simpelthen rettede sig ud, så den var, ja, så den havde den her fasong her, så der ikke var noget buk. Det var bare så træls. Men det her, det er sådan, jeg skifter kroge på mine spinnere. Det samme kan man gøre med sin blink, det samme kan man gøre med sine store gedevoblere. Teorien kan snilt overføres. Det handler bare om at finde ud af, hvad man vil bruge af grej, og så tilpasse det. Så det passer perfekt. Jeg lovede lige at vise, hvad jeg gør med dem her. Der tager jeg igen fat i min lille tang her. Griber den del, jeg vil ikke have, der skal flyve. Så klipper jeg den af. Sådan der. Og det gør jeg så et par gange, så jeg har et fladt produkt til sidst, som jeg kan lægge i min lille æske. Som jeg har her. Den æske her, det er alle de krogdele, jeg har klippet af i sæson 2020. Det med at fiske med noget, det med at få fundet noget grej, man stoler på, fordi så får det fisketid. Og så får man, fisket mere, og så får man glæde af det. Der er meget stor forskel på, hvad kroge de forskellige er monteret med. Men når det hele kluder sammen, så er det fordi, man har for meget grej. Det kan man ikke have. Nå, men I kan se her. Der sidder i hvert fald en enkelt krog. Og her sidder en enkelt krog og en trækrog. I kan se, de to her, de er ens. Så hvis det ene ikke virker, så prøver jeg det andet. Og så kan det altså ikke gå helt galt. Tak fordi I kiggede med. Jeg håber, I har lært lidt af det her. Hvis I har spørgsmål til noget som helst, så skriver I bare. Hvis der er andet, I ser mig gøre, som I kan bruge lidt instrukser i, så sig til, så gør vi det. Tak fordi I kiggede med. Kan I have en dejlig dag.